bare pause lige om lidt, fordi at jeg har fået lov til at vise maden, så jeg får lov til at vise min mad, det vi skal have, fordi vi skal spise nu. Og så bliver jeg nødt til at slukke, for nu må jeg ikke have telefon. Nej. Jeg gemmer jer lige lidt, fordi vi må faktisk skal spise. Så ja. Lasagne. Vi fik lasagne. Ja, vi fik lasagne. Du har også fået lasagne. Yes. Der er også lasagne. Der mangler en lasagne. Der kom der lasagne. Så. Mip, mip. Mip, mip. Mip, mip. Mip. Har du aldrig smagt? Nej. Har du aldrig smagt lasagne? Sindssygt. Nå, jeg synes også, det smager godt. Men det er meget varmt, så jeg venter lige lidt. Det bliver en kort video, så jeg tænker, at jeg slutter af her. Husk at like og subscribe. Så like og subscribe til min kanal. Og du skal også subscribe på mig på TikTok. Jeg kan godt vise jer, hvad det er. Ja, bare lige hurtigt. Det siger de næste. Men Det siger vi ikke til de voksne. Ikke sige til de voksne. Vi må ikke filme. Det må vi ikke. Okay, I skal følge mig. Jeg følger hende. Tak. Og så, ja. Vi ses i næste video. Vi ses.